Velkommen til og rigtig glædelig jul. Jeg har besluttet mig for i den her uge, at vi skal lave et juleinspireret yoga flow for at fejre julen. Det er ren spas og løjer, men samtidig faktisk bare dejlig yoga flow med nogle øvelser, hvor jeg har lavet inspirere julen. Hvis du har lyst til at være med og synes, det kunne være sjovt, så find din måtte frem, rul den ud og placer dig først sådan, at du sidder på dine knæ med underbøjet tær og prøv så lige så stille at sætte dig tilbage på dine hæle, så du får et dejligt stræk inde i dine fødder. Det her flow har jeg lavet til at få noget energi, men også noget åbenhed i vores krop. Nu hvor vi sidder og måske har siddet rigtig meget ned på vores flade og spist i mange dage. Tag her og træk vejret ind, imens du åbner brystet op. Og pust ud og krum sammen som en lille kugle. Træk vejret ind, åbn op. Kig op mod loftet. Pust ud, kig ind mod navlen. Hvis du synes, det bliver for meget med dine tæer, så er du velkommen til simpelthen bare lige at lægge dem ned og komme helt ned og sidde. Træk vejret ind. Kig op mod loftet. Kom ned, krum sammen som en kugle. Kig op igen. Rul sammen som en kugle. Rigtig fint. Placer så dine hænder frem. Sæt fødderne i og kom tilbage i en downward dog. Her går vi lidt frem og tilbage. Strækker vores lægmuskler, strækker vores ryg. Her tager du så dit venstre ben, søger hele vejen op mod loftet. Bøjer dit knæ og åbner hoften op for et rigtig, rigtig dejligt stræk her. Træk vejret ind og sæt dit knæ mod din venstre albue. Hold i 3, 2, 1. Tilbage, stræk benet hele vejen op. Tag det frem mod din højre albue. Hold i 3, 2, 1. Stræk benet op igen. Og nu tager du og fører benet hele vejen ned. Neden under din højre albue, men strækker benet ud. Løfter højre hånd og åbner op i vores første julestilling her, som jeg har valgt at kalde julestjernen. Den holder vi lige et par vejrtrækninger endnu. Næste udånding sætter du din hånd ned og kommer tilbage i downward dog. Rigtig, rigtig fint. Tag så og gå dine fødder lige så stille op. Stræk din ryg lang. Pust ud, fold sammen. Og kom hele vejen op til toppen. Vi laver lige et vinyasa flow her. Fold hele vejen ned. Pust ud. Stræk din ryg lang. Placer hænderne i, kom tilbage i en planke, hold den, træk vejret ind, pust ud, kom hele vejen ned til gulvet, kig op mod loftet, træk vejret ind, og kom tilbage i dit hundestræk. Tag så din højre fod, syg den op mod loftet, træd foden frem, så du kommer frem i en lunge, træk vejret ind på toppen, pust ud og træd frem på dit højre ben. Nu kommer du op i vores anden yogastilling. Grib din bagerste fod og forsøg at strække her. Brug din forreste hånd som en styrepind. Og nu er du fremme som en ballerina. Og ballerina er reference til nødknækkeren, naturligvis. Giv lige så stille slip. Se om du kan komme frem og ligge parallelt mod gulvet. Hold den et par sekunder. Inden du sætter hænderne ned, kører din fod ned ved siden af den anden. Og så skal du sidde rigtig, rigtig godt dybt her. Hænderne op, træk vejret ind. Og den her stilling, den hedder light bulb, men i dagens anledning kalder jeg den julelys. Den holder vi et par vejrtrækninger endnu. Og fold sammen. Træd tilbage. Pust ud, kom hele vejen ned til gulvet. Kig op mod loftet. Kom tilbage i downward dog. Så tager du dit højre ben op mod loftet. Bøj dit knæ, åbn din hofte rigtig, rigtig dejligt op her. Kom ind. Højre knæ mod højre albue. Hold 1, 2, 3.
tilbage og var stræk ud mod venstre albue. Hold i 1, 2, 3. Tilbage, stræk ud. Og så kører du benet ind igennem arm og ben og kommer op i din julestjerne. Den holder vi i 3, 2 og 1. Hånden tilbage. Kom op i din downward dog. Gå frem til dine hænder. Gør din ryg lang. Fold sammen. Pust ud og kom hele vejen op til toppen. Hænderne op mod loftet. Pust ud. Hænderne ned langs siden. Rigtig fint. Træk vejret ind. Hænderne op mod loftet. Pust ud. Fold sammen. Stræk ryggen lang. Og træd tilbage i din planke. Hold den. Træk vejret ind. Pust ud. Kom hele vejen ned til gulvet. Træk vejret ind. Kig op. Pust ud. Kom tilbage i dit hundestræk. Træk din venstre hånd op mod loftet. Din venstre fod op mod loftet. Træd foden frem. Kom op i en lunge. Træk vejret ind. Løft op mod loftet. Pust ud. Træd frem. Og kom frem i din ballerina pose. Måske du synes, det er svært at holde balancen her. Det er også helt i orden, at du bare står sådan her, og simpelthen bare holder benet. Hvis du er mod på det, så kan du skubbe din fod tilbage i dit ben og bøje dig frem og finde balancen her. Som en ballerina. Tag så lige så stille dine hænder ned. Stræk benet tilbage. Placer kroppen parallelt mod gulvet. Sæt langsomt foden ned. Og kom til ned i juleslysstillingen her. Sid rigtig dybt. Træk vejret ind. Pust ud. Tag en vejrtrækning mere. Træk vejret ind. Åbn brystet. Pust ud. Sid dybt ned. Stræk så benene. Fold ned over dine ben. Stræk ryggen og gå tilbage i din planke. Træk vejret ind. Pust ud. Kom hele vejen ned. Kig op mod loftet. Kom tilbage i downward dog. Tag så og gå lige så stille. Ben efter ben. Fod efter fod. Frem med dine hænder. Stræk ryggen lang. Pust ud. Fold sammen. Og kom så hele vejen op til toppen. Så har vi prikken over i'et. Vi skal selvfølgelig lave vores juletræ. Så her er dit højre ben. Sørg for, at din venstre fod er placeret rigtig godt og stabilt ned i måtten. Her kan du enten lave et lille fint juletræ her ved at placere din fod blidt ned mod dit skinneben. Åbn din hofte og placere dine hænder over. Det kan endda være, at du har lyst til at lave en lille stjerne. Hvis du er klar på en lille smule mere udfordring, så kan du tage din fod, placere den helt op mod det andet lår, skyde imod, kom op og lave dit smukke juletræ her. Her står vi i 3, 2, 1. Stræk benet frem foran dig. Træk vejret ind. Pust ud. Det gør vi også på den anden side. Enten så kommer du op i dit lille juletræ her, kommer op og holder balancen. Måske du kommer hele vejen op og laver the grand finale. Det kommer meget ind på, hvor glatte yoga tights man er på her, hvor nem den her stilling den er at holde. Stræk benet frem foran dig. Træk vejret ind. Og pust ud. Lav en sidste dyb indånding her. Og pust ud. Og så kan du ønske dig selv en rigtig, rigtig glædelig jul.